Hej, det er Sofia Manning her. Jeg er helt sikker på, at du har hørt det der, vi siger i sproget med, at modsætninger mødes. Det kan både være i forhold til en veninde, men jo selvfølgelig i særdeleshed i de mere intime relationer i parforholdet. Og, og man kan godt tage det skridt dybere end det, fordi ofte er det jo sådan, at vi bliver tiltrukket af modsætninger. Og et langt stykke hen ad vejen, især når vi er forelskede, så det er positivt. Vi tænker sådan, nej, øh, du er måske flowy og, og impulsiv og spontan og i nuet, og så tiltrækker du en kæreste, som er stabil, og struktureret og rolig. Og så i starten er det bare lykke. Så som tiden går, så er det også i det, vi bliver tiltrukket af, at problemerne starter. Så det vil sige, at det du forelskede dig i, er også det du senere hen ad vejen bliver meget, meget irriteret på, eller vred på, eller slet kan rumme. Og derfor så har jeg en, det tror jeg mange af jer kan genkende, Øhm, derfor har jeg en lille øvelse til dig. At det her med, at når du kommer dertil, i enten i dit parforhold, eller i forhold til en chef eller en veninde, eller hvor du bare kan se, det som du egentlig måske på et tidspunkt så som noget godt, bare kan irritere dig helt vildt. Så prøv en gang at spørge dig selv, har jeg brug for at integrere de kvaliteter i mig selv? Fordi hvis du nu er meget struktureret, stabil og øhm, ordentlig, og din kæreste er eller din chef, eller din kollega, eller din veninde, er flowy og impulsiv og slår ud med hænderne spontan og livlig, jamen, så i stedet for at blive irriteret på de kvaliteter, og måske så gå ud og finde en anden kæreste, som i øvrigt ofte ender med at have de samme kvaliteter, fordi det er det, du er tiltrykket af, så prøv i stedet for at spørge dig selv, er der nogen af de kvaliteter, jeg kan finde frem i mig selv? Fordi der er en grund til, at du ikke udviser dem i verden. Det er ikke fordi du ikke har dem Som mennesker har vi egentlig alle kvaliteter til vores rådighed Men der sker et eller andet i vores liv Som gør at vi får gjort Nogle af dem Som reglen i, i hvad skal man sige, de to overordnede struktur og flow Vi får gjort en af dem Gjort forkert Og så tør vi ikke Så får vi et besværligt forhold til dem Så de er til rådighed i dig Så næste gang du reagerer på en modsætning I livet eller hos et menneske Så i stedet for at dømme dem og holde det uden for dig, så spørg dig selv, hvad udviser de her kvaliteter, som kunne komme til gavn i mit liv? Og hvordan bor de ikke som hos dem, for de er jo som de er, men hvordan kunne du få en relation til dem inde i dig, og måske stå ved dem på en anden måde? Og så se, hvad der sker i dine relationer. Det sker, det kan jeg love dig, noget helt andet. Held og lykke.